Har vi så både Zenia Stampe, altså udenrigsordfører for De Radikale med os, og så også Søren Espersen, som er udenrigsordfører for Dansk Folkeparti. Og Zenia Stampe, lad os starte med dig. Lad os lige få uddybet, hvorfor er det, du mener, at danske forbrugere bør boykotte israelske varer? Det er fordi, jeg mener, at vi bør sende et stærkt signal om, at det er fuldstændig uacceptabelt, at man på den måde fravælger freden. Vi har jo alle sammen håbet på, at den her våbenhvile kunne bane vejen for en fredelig forhandlingsløsning. Men når det første Israel gør i våbenhvilen, det er at offentliggøre 2 nye bosættelser, for i går offentliggjorde de faktisk endnu en bosættelse, jamen så er det jo helt åbenlyst, at man vælger bosættelser frem for freden, og det synes jeg skal have en helt klar konsekvens. Søren Espersen, Israel vælger bosættelser frem fra freden, og det skulle være en grund til, at danske forbrugere de skulle boykotte Israel. Hvad synes du om det? Jamen altså først og fremmest må man jo købe de varer, man vil. Altså jeg gør så det modsatte af Zenia. Jeg køber israelske varer, hvor jeg kan få fat på dem, og hvor jeg ikke kan få tilsvarende danske varer. Så jeg drikker masser af israelske vin og med stor fornøjelse. Så jeg optrapper støtten til Israel i den periode, hvor Israel er truet. Så det må man selv om. Men jeg forstår ikke det her. Det er et lidt underligt forslag i betragtning af, at vi handler med alverdens mærkelige lande. Altså vi handler rask væk med med Saudi-Arabien, som hugger armene af homoseksuelle, og vi handler rask væk med kommunistkina, som har voldtaget Tibet. Så ærligt talt, Zenia, hvis du begynder at boykotte Israel, så er der nok omkring 100 lande, du skal tage fat på allerførst. Zenia Stampe? Jamen det, der bare er helt særligt ved Israel, det er, at Israel har særlige handelsprivilegier i EU. Det har de bare under den forudsætning, at de overholder menneskerettighederne. Det er faktisk en del af den handelsaftale, vi har i EU med Israel. Men den overholder de helt åbenlyst ikke, og derfor synes jeg, det vil være fuldstændig oplagt at tage den op til revision, når den ene part ikke opfylder de krav, som er hæftet til aftalen, nemlig at overholde menneskerettighederne her, altså i forbindelse med palæstinenserne. Så der er altså et særligt krav til Israel, hvis man ser det, Søren Espersen? Jo, men altså, de samme handels gode ting har jo et bunkevis af andre lande, også langs med Middelhavet, som har nogle helt anderledes regimer. Altså det, Zenia Stampe siger her, det er, lad os alle sammen boykotte det eneste demokratiske stat i hele Mellemøsten. Den eneste stat, hvor kvinderne har fuld ligeberettigelse, hvor at der er et åbent samfund, hvor alle kan sige, hvad man vil. Det samfund skal boykottes, fordi det er Israel. Men alle de andre, dem hører vi ikke noget fra i forhold til Zenia Stampe. Jeg forstår ikke logikken i det, og derfor må jeg sige, hold nu op. Men Søren Espersen, det er jo meget klart, hvad Zenia Stampe mener. Ja. Hun siger sådan set, at det er tyveri ved højlys dag, når israelerne går ind på Vestbredden og laver bosættelser. Altså nu 1000 yderligere bosættelser, noget som fredsorganisationer i Israel siger, at det er den måske største ekspropriering af palæstinensisk jord i 30 år. Det er jo derfor, hun mener, at man skal gå ind fra danske forbrugers side og boykotte Israel. Altså mig bekendt har der aldrig været en stat, der hedder Palæstina, eller et land, der hedder Palæstina. Så de grænser, der skal være i Mellemøsten, når der engang forhåbentligvis bliver fred mellem palæstinenser og israeler, er jo ikke fastlagt endnu. Det Zenia Stampe siger til gengæld, det er, en regering, som ikke er en del af, og der må ikke bo jøder på Vestbredden. Hallo? Ja. Det Zenia Stampe siger, det er, der må ikke bo jøder på Vestbredden. Men der må gerne bo i bunkevis af arabiske muslimer i selve Israel, hvor 1,5 million af dem er faktisk statsborgere. Det halter Zenia Stampe, det her. Det må jeg sige. Jamen må jeg ikke sige, at det som Israel jo gør helt åbenlyst, det er hele tiden at ændre udgangspunktet for en forhandling. For udgangspunktet er jo 67-grænserne. Det er det anerkendte udgangspunkt for det internationale samfund. Men det Israel gør nu, helt strategisk bevidst, det er jo netop at æde sig ind på selvstyreområderne, så man prøver at forhandle sig til et andet udgangspunkt. Og det er meget illegitimt, og det er det, du blåstempler, når du siger, at der ikke er nogen formelle grænser. Og så vil jeg gerne lige tage afstand for det argument, du kom med, at et demokrati har ret til at åbenbart skulle have en særlig dispensation til at undertrykke borgere. For det er jo det, du må mene, når du synes, man skal holde hånden over Israel, fordi det er et demokrati. Altså, så må de godt bryde menneskerettighederne. Det synes jeg er et rigtig ringe argument, især hvis man vil overbevise andre om, at demokrati er et rigtig godt sted at leve. Så skal det jo ikke være sådan, at demokratier så har en særlig ret til at bryde menneskerettighederne og undertrykke folk. Og det synes jeg faktisk er det, du gør dig til talsmand for. Er det det, Søren Espersen? Jo,
nej, altså 67-grænserne, som egentlig retteligt burde hedde 1949 våbenstilstandslinjerne, det er jo det er. De er pludselig gjort til et helligt begreb. Det er fuldstændig tilfældigt våbenstilstandslinjer, der er i det, der hed før 67-grænserne. I Mellemøsten har der siden 1917 været 17-18 forskellige grænsedragninger. Så vi er inde i en proces nu, hvor man skal finde ud af, hvor de to lande skal ligge. Foreløbig er der altså ikke noget land, der hedder Palæstina, så Israel kan af gode grunde ikke grave sig ind på et land, der ikke eksisterer. Men Søren Espersen, gør du ud af det, når Palæstina en dag bliver oprettet, så skal man finde ud af at finde, hvor de rigtige grænser skal ligge. Det ved Zenia Stampe ikke, og det ved jeg heller ikke. Men Søren Espersen, gør du dig til talsmand for, at fordi Israel er et demokrati, så må de godt forbryde sig mod det, som jo ikke alene Zenia Stampe, men også flere andre internationale lande og også organisationer siger simpelthen er et brud med de internationale lovgivning blandt andet, altså blandt andet går ind og laver bosættelser på Vestbredden. Gør du til talsmand for, at fordi det er et demokrati, så må de godt det? Nej, men jeg accepterer ikke, at Israel overtræder internationale regler. Det er jo det, der er hele pointen. Det er det, der er debatten i, om Israel juridisk overtræder nogen som helst internationale regler. Og det accepterer jeg ikke. Eksempelvis Genève-konventionen, hvor man taler om bosættelser på fremmed jord, der handler jo om to stater. Det handler om en invasion af en stat imod en anden, hvor man så okkuperer den nye stats jord og sætter sine egne folk ind. Men det forudsætter, at der er to stater, og det er der ikke. Så jeg accepterer ikke den problemstilling. Jeg accepterer, at Israel er et demokratisk land, som overholder alle internationale forpligtelser. Det er min indgang til det, og derfor køber jeg med stor fornøjelse israelsk rødvin. Zenia Stampe, et kort svar. Men ja, må jeg ikke sige, det er jo lige præcis den her type svar, som giver Israel blod på tanden. Det, at Søren Espersen bliver ved med at sige, at der er ikke en stat, jamen så er det da klart, at Israel gør alt, hvad man kan for at æde så meget som muligt af de palæstinensiske områder, inden forhandlingen starter. Men det er et rigtig dårligt udgangspunkt til at få begge parter til forhandlingsbordet. Den del bliver jeg nok ikke enige om. Jeg vil lige prøve at vende en anden del af den her debat også med jer, fordi Zenia Stampe, i dagens udgave af Politikken, så siger du, at det her det er din personlige holdning. Du er udenrigsordfører fra de radikale, altså et regeringsparti, men det er jo ikke regeringens linje, det her, eller hvordan? Jamen altså, der er jo ikke nogen partier, der har en officiel holdning til, hvad man skal putte i indkøbsvognen. Når jeg går ud og siger, som jeg gør, så er det jo fordi, at jeg som politiker må konstatere, at de politiske handlemuligheder er udtømt. Vi kan ikke presse EU til at tage associeringsaftalen, handelsaftalen op med Israel. Og så spørger jeg jo som engageret borger, der gerne vil gøre en forskel, gerne vil lægge et pres på Israel, hvad kan jeg gøre selv? Og der kan man jo netop tage sit ansvar på sig som politisk forbruger. Det gør jeg, og jeg håber på at inspirere andre. Men det er sådan set i mangel på bedre handlemuligheder, for jeg vil helt sikkert helst handle politisk, altså som politiker, gennem lovgivning, gennem samlede initiativer. Men det er ikke muligt, fordi der er nogen, der holder hånden over Israel. Så må vi ty til andre metoder, fordi jeg vil i hvert fald ikke bare se til, at det her sker uden en reaktion. Men det her, den her formulering med bekymrede borgere, er det ikke bare et udtryk for, at du dækker over, at du sådan set ikke har opbakning i regeringen til det, som du kommer ud med nu her? Altså de radikale udenrigsministeren har jo sagt, at det her, det er jo ikke det, som er den radikale politik. Jamen, der er jo ikke nogen partier, som jeg sagde, der har en officiel holdning til, hvad folk skal putte i deres indkøbskurv. Men I kunne godt vælge at have en politik på området? Nej, fordi at princippet omkring en politisk forbrug handler jo om, at det er en beslutning, man gør op med sig selv, når man står nede i supermarkedet. Men jeg tror også, man vil høre dyrevelfærdsordfører, der siger eller opfordrer folk til at lade være med at købe æg fra burhøns. Og derfor synes jeg egentlig ikke, det er særlig kontroversielt, altså, at man som politiker også gør opmærksom på, at hvis du vil følge din politiske overbevisning, så kan du selvfølgelig stemme på mig, hvis du er enig, men du kan også tage den holdning med ned i supermarkedet, når du køber ind. Så Søren Espersen, altså det er blot et spørgsmål om, at der ikke er nogen, der har en politik på området. Hvad tænker du om det? Nå ja, men altså, jeg startede med at sige, så må Zenia købe præcis de varer, hun vil. Det skal jeg jo ikke blande mig i. Må jeg ikke lige afslutningsvis sige, at det bliver meget, meget vanskeligt at boykotte Israel. Altså, det er jo ikke kun dadler og tomater og vin, vi taler om. Det er, hver gang folk bliver indlagt på et sygehus, skal have øjneoperation, skal alle de ting er israelske opfindelser, israelske initiativer. De fleste af de maskiner, man for eksempel har i den fine medicinske afdeling, de kommer fra Israel. Øjne, ører osv. Hjertestensen, hvis man får hjerteanfald og så videre. Så Zenia Stampe, det bliver meget, meget vanskeligt for dig at boykotte Israel, hvis du stadigvæk gerne vil have dit helbred i behold. Men held og lykke med det. Zenia Stampe, en afsluttende kommentar.
Jamen, jeg går ikke ind for en fuldtonet blokade, hvor vi lukker fuldstændig ned for Israel. Men jeg går ind for, at vi hver især gør op med os selv, når vi står nede i supermarkedet. Vil vi støtte Israel, så længe de undertrykker palæstinenserne? Hvilke israelske varer må man så godt købe? Jamen for eksempel varer, hvor der er delkomponenter for Israel. Det er der så mange steder, det er umuligt at overskue som almindelig forbruger. Men det gør jo ikke, at vi ikke har muligheden for at fravælge de israelske dadler eller fravælge de israelske appelsiner, når vi står nede i supermarkedet. Det handler om at gøre det, der er muligt. Men jeg ved godt, for Søren Espersen handler det også bare nu om at prøve at overbevise folk om, at det er umuligt, man ikke kan gøre noget. Men lige så vel som han kan støtte Israel ved at købe israelske varer, så kan man jo også sende det modsatte signal ved at fravælge israelske varer. Og sådan lød altså kommentaren fra Zenia Stampe, udenrigsordføreren, og også Søren Espersen. I skal begge to have tusind tak, fordi I var med os her til morgen.